Men hvorfor lige passivhusbyggeri? Passivhusstandarden faldt jeg over, fordi den har været brugt i Tyskland i over 20 år, og er blevet forbedret i sit design og sin beregningsmetode, så vi er sikre på, at det er en af dem, der holder bedst. Du får simpelthen mest energibesparelse for færrest mulige penge. Og på lang sigt så er det også den sundeste bygning, for det er en meget sund konstruktion, som er foreskrevet. Det er vores erfaring, at man kan bygge et almindeligt villahus på omkring de 180-200 kvadratmeter til en kvadratmeterpris på omkring 14.000-15.000 kroner. Alt inklusiv moms og rådgivning. Så det er bestemt et meget konkurrencedygtigt budget. Ja, udover det, så er det jo også et mere komfortabelt hus, end de andre, du kan finde til samme prisleje. Og huset er også meget godt for allergikere og astmatikere, fordi ventilationssystemet sikrer, at der ikke kommer nogen pollen ind i huset, så dem, der skulle være så uheldige at have allergi, kan reducere deres forbrug af medicin, når de opholder sig i huset. Varmebehovet for et passivhus er cirka en sjettedel af det, som lovkravet foreskriver nu. Så et hus på 200 kvadratmeter har et forventet energibudget om året på 1.500 til 2.000 kroner. Alt inklusiv. Så det er jo værd at tage med i budgettet, når vi tænker på, at en almindelig husstand i dag bruger omkring 20.000 kroner i gennemsnit på opvarmning. Men ring, hvis I vil høre mere. Telefonnummeret står her på siden. Det er 30 28 90 00. Jeg glæder mig til at høre fra jer. I er velkommen til at kigge videre på siden. Tak og god dag.